Hvad er det her for noget? Osmodjer. Vores helt nye live show. Find din billet på osmodjer.dk. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. I dag, der skal vi simpelthen drikke intet mindre end 10 underlige sodavand. Ja. Og jeg har det dejlige selskab og selv Robin og sådan lidt. Jeg har lige blevet Shanghai den til at skulle hen og smage alt det her. Jeg har en lille ekstra overraskelse til jer, som jeg ikke har nævnt overfor før. Og det var den her karaffel, som der I så tidligere. En meget, meget flot karaffel, den har jeg faktisk fået jer, for det skal være løgn. Ja. Robin, du spurgte tidligere, hvad der var, vi skulle gøre med resterne af sodavanden. Oh. Og jeg tænker, at vi skal lave sådan en balladekande. Det var i hvert fald det, der var, vi kaldte det i Jylland, hvor at så kommer nogle af resterne bare hernede i. Og så skal vi til sidst smage den dejlige blanding af apple pie, cucumber, kræft. Tag et vildt gæt, hvad for en farve den er, Det bliver brun. Jeg kommer til at ligne cola. Jeg kan allerede forestille mig. Jeg valgte lønforhøjelse. Det tager vi til den tid. Nå, Robin, vil du have lov til at vælge først? Jeg kan ikke engang se, hvad der er hvad. Nej. Og det værste, jeg ved, der er mange af de der, hvor farven faktisk slet ikke har noget som helst at gøre med, hvad der egentlig er i. Men skal vi ikke bare have den der, hvor man ikke har været på toilet rigtig længe? Det er cookie dough. En fudge brownie. Fudge brownie cookie dough. Nu. Fudge, du fudge, ved det er rigtig sådan, hvad det hedder. OK Google, hvad er fudge? Her er nogle opskrifter, jeg har fundet. Er det ikke bare fudge? Er det ikke bare karamel? Karamel brownie. Kan vi lige snakke om de her glas her? Jeg synes, det er lidt ekstra at blive få serveret. Jamen, det er jo fancy. Wax sodavand i sådan nogle glas. Wow, det det kan altså noget. Det ligner et øl næsten. Det ser altså slemt ud, det her. Det mangler bare det der skum, der laver så ret med. Den er farlig. Wow, den dufter faktisk. Ja. Smidlig af kage. Jeg vil sige, jeg har min bange anelse med det her. Især fordi det lugter også kemisk. Der er sådan en god lugt, og så er der den der kemiske underlugt, hvor det stedet. Der er ikke nogen ægte ingredienser i det her. Det har set sådan noget, der er blevet brygget på en anden laboratorium med 1000 e-nummer eller andet. Det er virkelig bare den der like, der har siddet med en masse cookies og ligesom bagefter en masse saltsyre ud over den for at trække smagen ud af det. Så jeg foreslår, at vi tager en slurk, og så skal vi prøve at holde den samme grimasse i 5 sekunder, så folk de kan aflæse den. Den smager godt eller dårligt, og så kan vi komme med reaktionen bagefter. Så skål. Okay. Skål. Vi glemmer her. Ej, hvor er den kemisk, mand? Kender I det, når folk de siger, noget smager rundt? Nej. Du ved det der med, det er fyldigt eller sådan noget, ikke? Det der, det smager som om det er tykt. Det smager rundt sammen. Nej. Jeg synes, det smager mere, du ved, trekantet. Men det føles tykt, det her. En skala fra 1 til 5. Det her, det bliver en 2,5. Altså, jeg har ikke brækket mig, men det er ikke noget, jeg kan lide, det er din skala. Det var meget, du har brækket. Har jeg brækket mig eller ej? 2. Altså, jeg har ikke taget en smuk mere, fordi der er ikke lyst. Jeg tror også, jeg holder mig på en 2,5. Jamen, så skal vi stoppe med vores første ingrediens. Noget fudge brownie. Okay, ved du hvad? Never mind det der med. Ej, hvor meget lægger du lige i det? Vi skal lave en god bund. Så, Sammy, så må du få lov til at vælge en. Kan du ikke vælge en god en? Jo. Altså, jeg overvejer lidt den grønne, men jeg synes, den er måske lidt for oplagt. Den er måske lidt for oplagt, jeg tænker, det kunne være sjovt at prøve lidt en anden farve okay, hvad er det der? Hvad, hvad har du taget? Det er strawberries and cream soda. Det er mormor. Det er mormor, du. Det er mamma. Jeg har lidt mere håb for den, fordi jordbær-sodavand er jo okay. Det kan godt være, at mormor hun er fat i noget af det rigtige her. Oh. Det dufter virkelig af det der sådan noget jordbær-slik. Ja. Det der fake jordbær. Åh, ja, det gør. Dejlig syntetisk. Ligesom mormor plejer at lave det. Ja, det var dengang mormor hun fik fat i kemisættet og begyndte at lave kemi. Lave sin egen smagstoffer. Det var godt. Ned med det. Lad os prøve. Ja. Det smager glimrende. Det er ikke færdigt. Not bad. Nyd det, imens det ikke kan, fordi det bliver virkelig, virkelig altså, det er ikke en 5 ud af 5, det er det i hvert fald ikke, men altså... Men den er høj, den er god. Jeg vil sige 4 ud af 5. Altså, jeg vil ikke drikke helt glas. Robin er stadig ikke tilfreds. Altså, jeg brækker mig ikke af den, så... Men det er okay. Det er jo ikke Pepsi Max. Jeg brækker mig ikke af den, men den er okay. Det er okay. Ja, det var godt, men så kan vi godt have lidt af den over i balladekanden, kan vi ikke? Den er måden andre farve på. Hey, vi drak dem alle sammen. Ja. Var det helt op? Det går vel 4. Så tænker jeg en 3,5. Lasse, prøv at finde en. Hele bælge må jeg fortælle. Mine damer og herrer, vi skal... Vi skal bede om noget æbletærte. Det er dame også mormor, der har lavet den. Det er Malbergs fixings. Ja, mormor ved virkelig, hvad børnene altså, kan lide. Mormor kunne finde ud af at lave det andet der. Så nu håber jeg også, hun kan finde ud af at lave en æbletærte. Det er sådan en rigtig dessertvin. Ja. Eller noget. Det her ikke. Det lugter sygt kemisk. Det lugter ikke engang af apple
hvide Haribo minigummi, men nej, det gør det ikke engang. Det er lugten af sådan opløsningsmiddel. Ja, det er ikke engang løgn. Værsgo, jeg tilføjer lidt opløsningsmiddel til vores bladkande. Ej, hvad er det her for noget? For inden i dag, vi fortryder. Lad os prøve det, mine damer og herrer. Nå, okay. Det kunne være meget værre. Den lugter værre end den smager. Ja, det kunne være meget værre. Hvad snakker jeg om? Den er virkelig ulækker. Nej, den der. Den er sygt ulækker. Hvad sker der for, at vi er så forskellige i vores smagsløg? Den er okay. Altså, den lugter forfærdeligt. Altså, den smager ikke godt, men den, jeg havde forventet altså, forfærdeligt. Væsentligt bedre end den første. Altså, jeg havde forventet, at du ville spytte ud igen, men det kunne være værre. Den får en 2,5. Den er sådan set. 2,5? What? Den første fik 2. Ja, jamen den er lidt bedre end den første. Den er ikke sådan lidt lækker. Nej, det er den i hvert fald ikke. Men ligesom Robin sagde, jeg brækker mig heller ikke af det. Så den er okay. 2,5. 1. Halvanden. Den er disgusting. Jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg helst vil have. Hvorfor er du så sur over for den? Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg helst vil have, men jeg tror bare, det der med, den lugter. Er der nogen af jer, der får PTSD for en god bytur her? Der er jo noget, der vil fuldstændig have lidt med at snakke omkring. Vi har en lille nyhed. Det lyder som om, vi sådan skal børne noget. Ja! Robin og jeg, vi venter. Robin, kan du ikke vælge en lækker sodavand, imens der er, vi annoncerer det? Jo, ved du hvad, jeg vil have den her. Den har rigtig sådan... Den ser spændende ud. Burly Pop. Oh my god, det er Rainbow Fruit Punch. Så det er de der typiske slikkepinde der? Ja. No. Men hvad er det så, som vi har, som der er nyt og spændende? For lang, lang tid siden i fjern land, der turnerede vi rundt omkring i Danmarks byer. Ja. Og lavede et mega fedt show. Det var inden der kom noget, der, den der fine... Den der, den gang, det startede med at se Arena på Corona. Ja, og det var... det var træls. Lige præcis. Så nu kommer vi faktisk endelig til at lave... Jeg sidder bare og holder øje med det der. Det ligner sprinklervæske. Ja, det gør det. Det ligner sprinklervæske. Det smager sikkert også af sprinklervæske. Vi skal simpelthen lave en helt ny turné. En helt nyt show endnu en gang. Starten af 2023. Os mod jer.dk. Det bliver mega godt. Så kom middagen, og så er der faktisk også nyhedsbrev, man kan skrive sig op til. Så at lige så snart billetsalget det går live, så kan man få det at vide med det samme, så man ikke kan klippe af det. Især fordi det er altid de fedeste pladser. Hvis du er den første at købe, får du altid de bedste pladser. Så hold øje med flere informationer, og så bliver det fedt at skulle lave et helt nyt show for jer, hvor at I skal kæmpe mod os. Og så taber I. Men til at starte med, der skal vi prøve at tabe mod den her, så... Den her, den lugter... Den lugter slik! Den lugter af sprinklervæske. Okay, det kan nu. Den er god, den her. Den er faktisk ikke dårlig. Og det går op for mig, at vores tunger, de kommer til at have en hel masse sjove farver efter den altså, her. Altså... Den er lækker, den her. Den er okay. Det kunne jeg godt drikke uironisk. Ej, den er lidt ekstra sød i det. Jeg vil sige en 3,5. Okay, altså det er ikke det værste. En 4? En 4? Ja. En 4? Not bad. Ja, sådan en 4-4,5. Okay. Det smager som en sodavand, man kan købe normalt i supermarkedet. Det smager som en sodavand, man kan købe. Jeg kan godt lide, at du går der bare fuld børnefødselsdag i den, fordi... Ej, lad os blande alle sodavand. Jeg tror, det er lilla. Nu har vi allerede kommet over til der, hvor det er blevet brun. Som lidt så har du lyst til at vælge en lækker sodavand. Not judging. Den er rigtig. Jeg får en grøn. Ja, jeg får en grøn. Men så du tager allerede en grøn nu. Skal vi allerede have agurk? Okay, det er lidt sjovt med agurk, fordi agurk består ikke sådan af like 80% vand i sig selv eller sådan noget. Prøv at overveje med alle de her firmaer, at det er decideret af firmaer, der eksisterer for kun at producere mærkelige sodavand. Så når folk køber en af, så køber de aldrig mere. Kan vi ikke lide den her farve? Nej, den er godkendt. Farven den er faktisk godkendt. Den er godkendt. Lugter ingenting. Lugter agurk. Lugter nothing. Hvad er det for nogle lugte, I får eller sådan noget? Har I mistet os lugtesans? Det lugter sådan lidt dank. Ja, dank. Jeg tror, dank er et godt udtryk for. Ja, for inden da vi prøver at smage på den, så lad mig lige påminde jer omkring, at hvis den her video her, den får en million milliard likes, så laver vi en 10 underlige sodavand endnu en gang. Det skulle da ikke agurk. Jo. Nej. Agurkesoda? Jo. Det er da ikke agurk, det her. Det smager dansk vand med lidt smag i. Ja, det her det smager opvaskevand, det her. Hvornår har du smagt opvaskevand? Hvornår har du smagt sprinklervæske eller de andre ting, vi har nævnt i den her video? Det smager sådan faktisk kun det, der både er blevet en zero og en light samtidig. Velkommen til, at vi har lavet vores egen cola. Det er YouTuber-cola. Det er YouTuber-cola.
Jeg kan godt lide, vi faktisk... 3 ud af 5. Har vi ikke glemt at rate nogen af de andre? Der står nogle forskellige vurderinger her ovenover, og så står der sikkert, du ved, 3 ud af 5, 4 ud af 5. Jeg brækker mig ikke af den, eller andet forskellige ja. Så der er nogle af dem, der sikkert har fået karakter. Det er en 1,5. Nej! What's the name? Det smager ingenting. Det kan også godt smage. Få en 3'er. Det er bare en tavlig faktisk kondi, der har stået for lang tid ude på lader. Det er 2,5. Jamen dansk, men det smager heller ikke noget, men det smager stadig godt. Jamen det smager ikke godt. Det er ikke smager. Vil du hellere have en dansk band end den her? Ja. Ja. Der er flere af dem her, der hedder Cookies and Cream, men det her det er så dem med cookie dough ja. I stedet for fudge brownie. Ja, og derfor så er det nu, at vi siger rigtig mange tak for, at I var så med, og Ice. Den er cursed. Den kan ikke engang åbnes. Den vil ikke åbnes. Prøv at forestille dig, hvis man aldrig nogensinde er blevet introduceret til cola eller sådan noget som barn, og man bare tror, at det her det er sådan sodavand skal smage. Det er faktisk en ultimativ måde at sørge for, hvis du gerne vil have, hvis du har et barn, du ikke vil have, at de skal drikke sodavand, bare give dem det der fra starten af. Især den der klamme en. Skal vi se, om den dufter af Oreo? Ej, hvor er den? Hvor er den kængisk? Det kunne lige så godt være sådan nogle, du ved, amerikanske småkager, og sådan, du ved, lige sådan en pakke der, man er frisk åbner, når man lige... Okay. Lad os prøve at smage på den, børner. Altså, den er ikke god. Nej, det kan vi godt være enige om. Men jeg tror lige så meget, det er bare fudge brownie, som det er, at vi hele tiden sætter den op imod fudge brownie. Altså, jeg forventede... Den er klar etter. Forfærdelig. Den er en lille bitte smule der. Jeg forventede værre. Altså, vi sætter ikke bare en højt. Men som jeg siger, den er fudge brownie, den får helt klart en etter nu. Min side af den her, den er nok en halvanden. Den spiller ikke Superliga. Er det ikke det, han Kasper Drømme, han plejer at sige? Det er rigtig kvalitet, vi sidder og drikker af. Robin, har du ikke lyst til at finde en ny sodavand? Hvad med Lucky? Må han bestemme? Lucky, vil du vælge en? Kan du pege på en? Kan du pege på en? Det er okay, din tur til at vælge. Du har peget på den her, eller hvad? Nej, Lucky! Jeg skulle aldrig have hørt på, hvad du sagde. Og chocolate chip. Ej, det lyder næsten som den fra tidligere. Det er også en cookie dough. Jeg håber, jeg tænker, jeg ikke giver Lucky noget kærlighed ned i kommentarerne. Fordi, ja, det håber jeg også. Fordi vi afliver om efter det her. Det her, det er tis. Det her, det er tis. Du kan ikke fortælle mig, at det her, det er cookie dough chocolate chip, der det tis. Det er personen, der har tisset, inden de har spist gulerødder. Det er også lidt underligt at tænke på, ikke, at du har skulle designe farven til det der. Og din første indtryk, det er tisfarve. Jeg kan bare forestille mig, at man har været i et laboratorium, hvor man bare har kigget i sådan et glas, der var sådan, den er skam god nok. Det er cookie dough. Lad os se, hvad den kan. It's fine. Nej. Nej. Det er okay. Nej. Det der falske chokolade, der er der i dem her, ikke? Det er simpelthen bare føj. Altså fudge brownie, den er stadigvæk værst. Men hold nu op, det her, det er en stærk toer. Halvand. Jeg vil give den en halv stjerne. En halv? Jeg synes, vi skal prøve en af de røde, fordi dem har vi to af. Så er det røde eller det sorte low? Jeg ved ikke, hvad fint der har været. Hvad synes I? Er I med til sort eller røde? Overrask mig. Vi tager det sort. Okay. En Willipop soda og wild cherry. Altså, det er jo basically søsteren eller broren til den anden. Den var okay. Den var ikke dårlig. Ja. Det her er faktisk noget, der ikke lugter som noget, man vil komme til at hade sig selv for at drikke. Jeg er glad for at høre. Så kan vi godt tilføje en god... Ej, det sagde jeg ikke. Det bliver bare værre. Skummet begyndte at blive rødligt der. Smager Dr. Pepper. Den får den højeste score for mig, den lige for da jeg siger, at den går på en 4. Den går for 4,5 med mig. Men er det galt med jer? Den får den højeste score. Du kan ikke lide den. Den smager Dr. Pepper. Jeg kan ikke lide den. Jamen, det her smagte faktisk ikke dårligt. Den var ikke god, men den var ikke dårlig. Så jeg har også drukket min færdig, så sådan lidt. Altså, det må være en god... Jeg brækker mig ikke. Ja, du ved, det er not puke. Elle bille mig for tid. Det bliver den her. Nej, for au. Nej, det er sådan en Jones Cane Sugar Soda. Barrel Lemonade, så. Det er nok den sorte, men den lyder mest normal. Den lyder mest normal, den der. Hvad? Jeg ved ikke, den men den ser sådan rigtig, du ved, sådan diner. Igen sprinkler væske. Den ser skummel ud. Eller hvad? Endelig smølfine trick. Åh, godt. Jeg kan lige pludselig lugte det der lugt der, det der cookies and cream igen. Robin tror ikke på det her. What? Den smager jo ikke sødt. What? Den er ikke sur. Jones, hvad er det for en cane sugar soda, der du har lavet? Den er god. Det her lugter som noget, der skulle smage sygt surt. Og det gør det bare overhovedet ikke. Jeg synes, det smager mega surt. 2,5.
dårlig smølfine drik. Kan vi ikke lide. Det er bare... Smølfine smager ikke godt. Det er propylene glycol, der er det. Hvad kan du mest tænke dig, den røde? Ja, lad os tage den hvide derovre, fordi jeg ved, den røde, det ved jeg godt, hvad er. Åh, nej, det er birthday. Åh, nej! Birthday cake og endnu en anden. Det er mamma, der har lavet den. Of course. Jeg har en forestilling om, at den smager rigtig sødt. Nej. Ej, jo, er der? Nej. Ej. Ja. Man kan se det. Der er bundfald i den. De har puttet kage. Prøv at se, der er noget. Nu ved jeg ikke med jer, men en birthday cake ved mig, det er creme, syltetøj og kagebund. Det her lugter ikke af brunsviger. Ej, det gør det. Det her er ikke en birthday cake i Danmark. Det er helt 100. Ja, det er sådan, det er i hvert fald... Shit, jeg vil gerne have en brunsvigersoda. Det er ikke en fynsk fødselsdagskage. Der må være en anden galt videnskabsmand derude, der har lavet en brunsviger. Det må der være. What? Hold nu op, den kunne ændre smag hurtigt. Ja. Den er bizarre. Den starter virkelig med at være sådan sodavandsagtig. Og så smager den af sådan noget hvid, glasur, kedelig købekage. Ja. Ja, det er ikke engang løgn. Det er faktisk en god beskrivelse af det. Det er en basic købekage, det her. Altså, hvis sodavandet smager af det her, så tør jeg ikke tænke på, hvad det der bundfald der nede i bunden af resten af flasken smager af. Det bliver et nej. Det bliver måske en tor her. Tor op. Vi skal slutte af med noget Red Velvet Cupcake Cookie Dough. Eller faktisk, så skal vi jo ikke slutte af med den, fordi vi har stadigvæk balladekanden til sidst. Vi slutter af med den. Vi slutter af med den. Nej, du kan få balladekanden, kan du. Du får den helt gratis. Red Velvet Cake, har I nogensinde smagt det? Fordi det er jo mega populært over i Amerika. Vi har overvejet at lave det mange gange. Der er faktisk, man kan også få sådan nogen, hvor man bare skal putte mælk i, og så de nærmest stående eller sådan noget. Men det kan godt smage. Jeg kan godt prøve at smage det, men jeg var sådan, er det ikke egentlig bare en basic cake med cream cheese og sådan bare rød? Åh nej, cream cheese. Så er jeg glad for at fortælle dig, at du faktisk får muligheden for at smage den her nu. Den lugter sjovt. Ej, den lugter meget tungt. Tungt? Else, hvordan kan det lugte tungt, hva'? Det her er, hvad jeg har at prøve. Jeg sagde, hvor den lugter tungt. Det bliver nej. Hvis det her er Red Velvet, så kan jeg ikke lide Red Velvet. Det er ikke det værste, jeg har smagt, men det er heller ikke godt. Det her, det er ikke godt. Kunne du ikke have fundet en noget bedre sodavand? Hvorfor? Hyggelige steder, min dejlige hund. Hvorfor har vi ikke smagt på sådan alle de lækre sodavand? Okay, Kino, Red Velvet. Skal den her video have 10.000 likes, så byder jeg på gourmet-sodavand. Hjælp Robin med at få hans lækre sodavand. Hjælp ham med at få hans vilje. Meget gerne. Ja, jeg forventer også bare, en kæmpe sky kommer op af den, og det er bare sådan en død kranje. Nej, det er den forbudte cola. Det er YouTuber-cola, det der. Jeg foreslår at lave outroen før, da vi smager på den her, så jeg vil endnu en gang gerne sige tusind tak til alle jer derude for at sidde og kigge med. Vi skal give den her video her et kæmpe stort like, specielt hvis det er, vi skal smage flere underlige sodavand, eller jeg skal give Robin som Rita nogle gourmet sodavand. Hvis meget man gerne. Finde det, det tænker jeg godt, at der man kan finde. Så find nogle rigtig, rigtig dyre sodavand til jer. Og hvis I gerne vil torturere os mere, så kan I dislike, og det gode er, det kan man ikke se. Så kan I lære det. Helst lad være med at dislike, vi har været igennem nok smerte. Husk at Robin som Rita, de selvfølgelig også har en YouTube-kanal, hvis det ikke går ud. Vi glæder os til at tage på turné i starten af 2023. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Og hvis vi lever til den tid. Ja, skål. Hvor meget drak du af den? Jeg tog et sip af den, og det er bare allerede nok. Jeg vil hellere drikke af den her, end jeg vil drikke af Punch Brownie. Nej. Men den her kan jeg ikke befale. Den får også lige 0,5. Men med det sagt, det er 0,5. Så er der ikke så meget at sige. Så, point.